Emil! Emil! Er du på vej? Ætlar ekki að koma? Komdu, við erum að fara í bílinn. Du skal tale dansk før. Kom så. Jamen, du skal tale dansk. Hvorfor? Fordi... Skal du ikke i butikken? Vi skal handle lidt ind. Hvad skal du købe? Skal vi i Brugsen eller Kiwi? Nå, du bestemmer. Brugsen. Brugsen? Ja, men du... Skal du lære til musik på vej? Ja. Okay. Så er du DJ'en. Hvad skal du være til? Jamen, vi skal have den her. Radiohead, som bliver spillet umiddelbart efter, hun siger, at Vi skal have... der var forfærdelig stads. Bare noget CD. Stort tillykke til familien. Jamen, jeg skal lige vælge. Så må du vælge. Men hvad skal du købe? Vi skal købe slik. Hvorfor? Fordi det er lørdag. Ja. Og lørdagsslik. Ja. Hey, kom så. Den her. Vi skal tage... Okay. Hvad er det? Det er... Er der noget børnemusik? Ja. Er der noget... Kan du godt lide det her? Ja. Okay. Så må... Det skal være højt. Højt? Ja. Nej. Jo. Hvad med den gamle mand? Nej. I er 40 år gammel. Ja. Skal du skåne op? Ja. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego, hein? Nossa. Ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Nå. Så var Brugsen. Var det ikke Ja. Kiwi? Jo, nej, Brugsen. Hvorfor? Fordi... Okay, men så må vi tage på begge steder, fordi jeg skal også handle lidt ind i Kiwi. Ja. Fordi det koster lidt mindre. Ja. Der er også nogle ting, som kan ikke købes i Brugsen. Ja, men... Okay, så tager vi på stedet. Jamen, far. Ja. Kan du kan da ikke tage videoer, mens vi er inde i Brugsen, vel? Nej, det tror jeg ikke. Det må man måske. Nej, det må man ikke. Du bliver nødt til at slukke nu. Kom så. Far. Far, det må man altså ikke. Hvad? Det må man ikke. Nej. Du skal slukke nu. Farvel. Farvel.